no, puede que subir una capilla. Så har vi fundet vores guide her ude foran lufthavnen, som skal køres ind til Mashanti Hotel. Der er dejligt varmt her i Kathmandu, cirka 28 grader eller sådan noget, den går. Blomsterkrans. Welcome to Nepal, sir. Thank you. Jeg skal lige filme dig. Nice. Hej. Så er vi kommet til Hotel Mashanti, hvor jeg faktisk har været for i hvert fald 13-14 år siden. Så er vi i Tamil. Der er nogle trætte hunde her, der ligger og slapper af. Og rimelig mange duer også. It will come on YouTube, yes. You are a blogger. Yes. I just need to capture all of this. Så er vi kommet til Durban Square, efter vi lige er blevet hostlet af en eller anden nepalesisk. Pretty crazy det her. Så er vi kommet ud til den lille lufthavn, hvor vi skal flyve til Lukla. Klokken er stadigvæk ikke mere end 5:30 eller sådan noget.
Så er vi kommet til det første tea house her i Lukla. Vi sidder lige og får noget morgenmad, inden vi skal ud på trekket. Der er fyldt med trekker herinde. Nogle er på vej op, og nogle er på vej ned. Vi snakker med en gruppe amerikanere, der kommer fra Alaska. Men vi er overrasket over, at der alligevel er sådan rimelig koldt. Der er rimelig koldt, det er der faktisk. Så vi må nok komme i gang til ikke så længe. Så er vi på vej igennem Lukla. Så står der simpelthen lige en jak her midt på stien. Og man ikke sparker til mig. Jo, det kan jeg ikke så godt lide. Prøv igen. Så bliver vi blæsset. Så er der snart en lille trafikprop her på vejen op til Everest Base Camp. Der kommer sådan nogle jakokser her med bagage. Så der hælder vi rykke lidt til siden. Nu har vi lige fået frokost og en kop kaffe. Fået tapet fødderne ind. Og nu kunne man sgu godt lige bruge en lille middagslur. Så, men vi fortsætter lidt endnu. Vi har ikke så lang tid. Der er et par kilometer tilbage. 3 måske. Så er vi kommet til Monjo, hvor vi skal sove i nat. Vi skal lige finde vores hotel her. Eller lodge. Så er vi kommet frem til lodgen. Hotel Mini Tibet hedder det. Så er vi i gang med dag 2 på vores trek til Everest Base Camp. Og vi skal op til Namche Bazaar. Så det skulle være en rimelig kort tur, men også ret stejl til at flytte med. Så vi kommer op i ca. 3500 i løbet af i dag. Ja, वो एक जना, एक जना, दो जना. Der er simpelthen, jeg ved ikke om man kan fornemme det, men det flotteste vandfald her. Det er helt vildt. Fantastisk. Så er der trafikprop igen på trailen.
har du det, Karoline? Det er lidt hårdt. Jeg er gået 560 højdemeter. Ja. Siden morgenmad. Det er meget godt. Så På hvor mange timer? 3 timer? 2,5 eller sådan noget. Så er vi snart oppe ved Namche. Og vi begynder at kunne mærke højden lidt her. 3.400 meter. Ja. Og så kommer vi til Namche Bazaar, Sherpaernes hovedstad. Der skal vi overnatte 2 dage, men vi laver en dagsudflugt i morgen. Nej, hvor er det fedt. Okay, Karoline, kan du ikke lige prøve at beskrive det her Namche Bazaar for os? Det er paradis her i Himalaya. Ja, men det er med også en bazar, fordi de har sindssygt mange butikker. Ja. Godmorgen. I dag er det dag 3, og vi skal på en afklimatiseringstur til Siang Boche. Og som I måske kan høre, så har jeg fået lidt hoste og sådan, så vi må se, hvordan det går. Men vejret er sindssygt nice, så vi håber, vi kan se Everest i dag. Vi er kommet op over Namche Bazaar. Og der er fuld sol på i dag, så vi har vores smarte solhatte på her, Karoline og jeg. Oh, thank you. I was saying him. Thank you. Så er vi kommet op til et nationalparksmuseum, og her foran os har vi en statue af Tenzing Norgay, den første, der klatrede i bestige Everest sammen med Edmund Hillary. Og ude i horisonten derude, der kan vi se Everest lige bag Lhotse. What can you see? 조시가 퓨처에 보이나? Namche Bazaar. Vi er nu kommet længere op imod landsbyen, hvor vi skal have frokost. Og det bjerg, vi kan se herude, det hedder Tamsarko. Jeg tror, det er 7.000 meter. Så er vi kommet helt op på udsigtspunktet. Det er sindssygt flot. Fantastisk vejr. Her kan vi se Ama Dablam, som er den her flotte Toblerone. Og så kan vi se Lhotse, 8.000 meter bagved. Kan vi se Everest. Vi kan faktisk se det her, de kalder Yellow Band. Vi har lige været på sådan et museum, kan de filme, som simpelthen fortæller lidt om, hvordan de dealer med alt det skrald, der jo selvfølgelig er her. Og så herinde, så er der sådan et art, eller der laver de ligesom skraldekunst, faktisk. Mega cool. Og så har de også sådan nogle waste bags, hvor de får turister til at bære skraldet ned. Så det skal vi helt sikkert også gøre, når vi er på vej nedad på et tidspunkt.
herned igen til Namche Bazaar. Så er vi kommet til Sherpa Barista, hvor vi skal spise frokost. Det er mega vestligt det hele her. Folk de sidder og hygger sig i solen. I dag skal vi til... Jeg har lige glemt. Hvad Tarme. Tarme. Så vi skal sådan rundt om her. Ja. Og vi kommer op i 3.800. Wow. Så vi siger farvel til Namche Bazaar. Namche-templet. Det er svært at se noget her, men vi kommer op over Namche. Så har vi kommet ud på vores rute for i dag. Der er sindssygt lækker natur, og man kan høre en masse fugleliv og ting og sager. Så er vi bare helt alene. Ja, Det er bare perfekt. vi er helt alene oppe i den her dal, hvor vi skal op og sove i 3800 meters højde, for at akklimatisere lidt til højere op. Så her kan vi se igen udsigten. Så går vi ind i en skov. Jeg går sammen med Megnat, sorry. Og Karoline herovre. Det er virkelig dejligt med det her natur og dyreliv, de har her oppe. Så sidder vi lige her og holder en pause ved en stupa. Der står, at den var blevet fuldstændig ødelagt i april 2015, da der var det her store jordskælv. Den blev genbygget. Så kommer jakokserne. Ej, den er flot, den der. Ja. Så er vi kommet til en landsby, og herinde sidder sherpaerne og bager noget brød. Og de er i gang med en masse opvask og ting og sager. Og der er, til vores store overraskelse, så er der simpelthen nærmest ingen turister herude. Det er mega fedt. Så vi har det hele for os selv. Fra op til Tarme. Så er der altså fint til guderne her. Hvad så, Karoline? Hej. Har du det godt? Ja, men jeg kan godt mærke, at jeg begynder at få lidt hovedpine. Ja. Fordi vi kommer lidt op, men altså ellers er det... Har det godt. Fedt. Så er vi kommet op til Tarme, og vi skal sove i nat. Det var faktisk hårdere, end jeg lige havde regnet med. Det er stadig kun i 3.800 meter. Men det er også ret varmt, når vi går. Men i eftermiddag skal vi op til klosteret deroppe.
Vi er tæt på at krydse 4.000 meters højde for første gang. 50 højdemeter tilbage. 29,51 er vi. Så er vi 4.100. Vi er oppe ved det her monastery, som vi skal ind i lige om lidt. Som er et helligt tempel. Vi må ikke filme indenfor, siger de. Jeg tror godt, herinde var det godt. Bare ikke indenfor. Her bor de simpelthen også. De leger. Det er ikke sjovt. Så kommer vi snart til det sted, vi skal sove. Kumjung Village, som åbenbart ikke skulle være lige så turistet som Namche, hvor vi var for 2 dage siden. Og I kan se vores bager i øvrigt. Han har både min og Karolines rygsæk. Og jeg tror faktisk det er en anden, men vores bager han har også sådan 2 duffelbags snøret sammen og bærer det. Kumjung Village, og her forrest kan vi se Hillary School, og der er den røde bygning, og i byen det er et kloster, som vi går op til nu. Så er det dag 6, og vi går fra den her Kumbo-landsby ned til et nyt sted, som hedder Hortse. Og vi skal stadigvæk være i cirka de her 3.800 meter. Så er det først om 2 dage, at det begynder at gå opad for alvor. Nej, i morgen. I morgen, eller hvad? Okay. Yes. Der kan vi se den sti, vi skal gå på. Jeg tror godt nok, den er blevet lidt ødelagt af et stenskred hernede. Det ser lidt voldsomt ud, faktisk. Ups. Ja, her kan man se et kæmpe stenskred, der lige har ødelagt lidt af stien, men så fortsætter den hele vejen herover. Det er lige nærmest sådan den kinesiske mur. Så kom vi hele vejen op. Fantastisk udsigt. Vores bil er blevet med. Der er 2 ørne her. Så skal vi desværre hele vejen ned igen til en flod, for så at gå op på den anden side. Og som du kan se, nu kommer der simpelthen en ordentlig flok jakokser heroppe i næsten 4.000 meters højde, som sikkert har forsyninger med til den landsby, der de har været i. Okay, nu går det faktisk nedad, ret meget nedad. Og vi skal simpelthen over i den her by herovre. Og vi kan ikke rigtig se nogen bro. Så vi tror, det betyder, at vi skal gå hele vejen ned, og så hele vejen op igen.
Så det bliver bare så godt. Den sved. Så er vi nået op til stupan i Porte. Det ser rigtig godt ud. Vi er kommet lidt på overvej. Karoline og jeg, vi har prøvet at gå rundt om landsbyen her. Og vi mødte en meget, meget gammel mand, som jeg synes, det var det sjoveste i hele verden, at vi kom forbi der, hvor han boede. Han havde ikke nogen tænder. Nej, det havde han godt nok ikke. Så jeg ved ikke, om man kan se ham heromme. Der er vi, Karoline. Det kan man. Han følger efter os. Så er det dag 7. Og der er simpelthen sindssygt klart i dag. Så der er en sikkerhed, simpelthen, som vi ikke har prøvet før. Vi skal gå op til en by, der hedder Pangboche. Det skulle ikke være særlig langt, men vi kommer op i og skal overnatte for første gang i 4000. Okay, nu begynder det altså at blive lidt koldt. Jeg har lige pakket mig ind her. Vi går op i dag. Igen. Så vi har varmen inde under vores jakker, men det blæser. Men vi har en rimelig nice udsigt her til Amadablam, som siges at være verdens smukkeste bjerg. Ligner lidt en hajtand. Og vi skal over til noget by herovre af. Jeg ved ikke lige om det er der eller der, men ja. Nå, men altså, det der er sket, det er, at der er blevet sindssygt koldt lige pludselig. Og I kan se herovre, der ligger Karoline i soveposen. Og det er fordi, at det er simpelthen for koldt at sidde nede i det her spiserum her, fordi at sådan her ser det ud udenfor, og det sner rigtig meget. Det er ikke så. Og der er overhovedet ikke varme på noget sted af hele huset her. Så vi fryser rigtig meget. Så, men vi satser på at kunne komme ned og få noget kaffe lidt senere. Så sidder vi her på Everest Bakery Hotel i 24 meters højde. lige præcis. Og det er meget godt, fordi det sner faktisk udenfor. Så vi sidder her og hører Guns N' Roses og prøver at få tiden til at gå, fordi der er meget ventetid lige nu. Ja, sådan er det. Der kommer sgu lige en ko derude og gå tur der. Ej, lille kav. Ja. Det ved, hvor han skal hen. Goddag, ko. Nu. Så får vi noget aftensmad. Det sneer stadigvæk rigtig meget udenfor. 4.000 meters højde. Og der sidder sådan en gruppe englænder her, som har været på nogle forskellige klatreture. Og en af dem er i hvert fald ret syg, som en lungebetændelse. Så det bliver lidt spændende, om selv vi kan holde os raske nu her, når det er blevet så koldt. Så er vi vågnet op til dag 8. Jeg filmer lige ud af vinduet fra vores lodge her. Og det er bare super flot. Det er simpelthen sneklædt det hele. Så vi glæder os til at komme ud på trailen. Så er vi kommet afsted på dag 8. Og hele landskabet er dækket af sne her. Sindssygt flot. Vi ser Amadablam her.
Vi fortsætter op mod Perice. Jeg ved ikke, om I kan se foran, men der er en bærer, der simpelthen har et læs på størrelse med, jeg ved ikke hvad. Skal vi prøve at se, om vi kan fange ham lidt bedre. Det ligner nærmest, som om man har sådan en folkevogn oven på ryggen. Her tror jeg, vi kan se bæren med det store læs. Vores guide siger, at det er madrasser, han slæber op her til basecamp. Der begynder i det hele taget at være lidt flere mennesker, fordi vi nu samles de forskellige stier i en sådan hovedvej op til basecamp. Så var det mig, der kom sidst op ad bakken igen. Karoline, hun er en total bjerggede. Vi er nu i næsten 4.300 meters højde, og det vi kan se herude, det er Temserko. Så har vi Ahmed Ablam, og så har vi Lhotse herover, og bag skyen, der ligger Everest. Ja, 1999 stod han på Markano. Vi er gået på en lille akklimatiseringstur op over Perice. Og som vi kan se herude, så oppe i den dal deroppe, det er der vi skal op til Everest Base Camp i morgen. Der er 2 stop mere, så er vi nok helt op til Base Camp. Så vi glæder os til at komme helt op. Så er det blevet dag 9 på vores trek. Vi er på vej her fra Perice til Dukla i 4.600 meters højde. Og det er lige pludselig blevet ret koldt, så vi har fået meget mere tøj på, end vi ellers har haft. Og også kunne mærke højden lidt, så vi får at vide, at vi skal gå langsomt, selvom det er bare helt fladt, det vi skal gå på lige nu. Og så stiger det lidt senere her. Der er masser af helikopter, der flyver ind med forsyninger til basecamp, men også til de byer, der ligger på vej op. Så er vi kommet op til Dukla, og vi kan se, at der er lige pludselig rigtig mange mennesker her, som skal op og se basecamp. Så er vi kommet op til Dukla, og der er simpelthen liv og glade dage. Der er vanvittigt mange bærer og trekkere. Og det er her, vi skal sove i nat. Det er helt vildt, så mange mennesker der er.
kommer op her til vores lodge. Kalapatar Lodge. 4620 meter. Nu er vi kommet til Kalapatar Lodge i 4600 meters højde i Dukla. Og vi føler lidt, at vi er på skiferie, for der er sindssygt mange mennesker lige pludselig. Men ja, vi sidder i solen og drikker varm kakao. Og lige nu, så er livet godt. Det må jeg sige. Så bliver det dag 10 på vores trek her, og vi er på vej op til Lobuche. Vi er lige nu i 4800 meter, og vi begynder at kunne mærke højden her. Som I kan se, så er vejret ikke helt mærs i dag. Vi er lige kommet op til sådan et sted, hvor der er en masse sådan nogle mindesten for folk, der ikke klarede den på Mount Everest, så det er det, vi lige skal rundt og kigge lidt på. Der kommer en gruppe klatrere, der er på vej ned. Det er dag 11 på vores Everest Basecamp Trek. Og vi er... skal vi til Basecamp. Ja, lige præcis. Vi har ikke sovet specielt godt inde i den her lille knaldhytte her, men... Og det er pissekoldt. Ja. Men vi brokker os ikke. Nej, vi brokker os ikke. Det er et princip, vi har. Vi er i Nepal. Ja. Og nu er vi faktisk ved at være ved højdepunktet. Der er stadigvæk overskyet, men vejrudsigten siger, at i løbet af i dag og senest i morgen tidlig, så klarer det hele op. Og så kan vi se verdens højeste bjerg. Det bliver mega fedt. Her kan vi se Lobuche. Så er vi på vej til Boakshep, og der er cirka minus 4-5 grader. Klokken er 6:15 om morgenen. Vi begynder at få lidt sigtbarhed. Vi har lige sådan fået et kig op til Pumori. Den kan vi ikke se længere. Men vi håber, det bliver bedre sådan denne formiddagen. Vi er stadigvæk på vej mod Boakshep. 5.100. Så kan vi se komboglæseren for første gang. Den starter helt op i 8.000 meters højde på Everest og flyder ned her igennem. Det er fantastisk. Wow, hvor ser det fedt ud i det her lys her. Ja. Det er det vildeste landskab. Vi kan faktisk se isfaldet nu, der går op mod Everest. Og hvis man kigger godt efter, så kan man se en teltlejr, der ligger lige for enden af gletsjeren, der hvor den kommer ned. Sindssygt. Her kan vi næsten se Kalapatar. Eller vi kan se Kalapatar, som vi skal op på i morgen. Det er den der knold, der ligger lige fremme. 5.500 et eller andet. Og som skulle give et rigtig godt udkig til Everest. Men allerede nu, så er det fuldstændig vildt det her. Wow. Så er vi ved Boakshep her. Vi kan se Everest Base Camp helt ude for enden af, som vi er kanten af gletsjeren. Og vi kan se Kumbu Icefall, der kommer ned fra Everest. Og Everest er glemt i skyerne lige nu. Det er et sindssygt fedt her. Jeg tror, der
lander en helikopter cirka hver 5 minut her i Guangzhou, som er den sidste by inden Everest Base Camp. Der er cirka 3 timers vandring op til Everest Base Camp herfra. Det er fuldstændig crazy sted. Så har vi fået frokost i Guangzhou og er på vej op imod Everest Base Camp, som ligger i 5.300 meters højde. Og jeg kan se, som her ser ud, kommer lige en bære med kukri-pilsner op til lejren. Og ellers så bliver der også fløjet rigtig mange ting derinde med helikopter. Everest Base Camp. Lige før vi er der. Så er der 5 minutter til, at vi er ved den berømte sten. Det er så fedt. Så kommer vi til basecamp, og vi er ikke de eneste. Men hold op, hvor har vi været heldige med vejret i dag. Det er bare så fedt, at der ikke er overskyet her. Så nu sidder vi simpelthen i basecamp og får lidt chokolade og lidt vand. Og vi kan ikke helt se, måske lige en lille smule af bjerget. Verdens højeste bjerg. Men jeg har bare én ting at sige. Det er, hold nu op, hvor er der langt deroppe. Så jeg ved ikke lige, om det er det næste ekspedition står på, men altså, nu er vi kommet så langt. Så er vi på vej tilbage til Guangzhou. Sidste sådan overnatning på turen, før det begynder at gå hjem af. I morgen bestiger vi Kalapatar forhåbentlig. Men det har godt nok været en fantastisk dag. Det er a dream come true. Mit øje er jo helt... Og så Karoline, snart. Ja, det gjorde vi sgu. Vi er lige kommet ned. Det var en ordentlig omgang. Nu er vi klar til Kalapatar i morgen. Yes, thank you. Så er klokken 4 om morgenen, og vi er på vej op ad Kalapatar. Turens højdepunkt. Der er nok minus 10 grader. Og så den rimelig vindstille lige nu i hvert fald. Så det bliver rigtig godt. Vi er stadigvæk på vej op ad Kalapatar. Jeg tror vi er i 5.400. Og vi kan lige prøve at se her, hvad vi kan se. Her har vi Everest. Og Nupse. Og Lhotse. Og så har vi ellers bare bjerge, så langt noget at række. Det er en virkelig flot morgen, og det er også svinekoldt. Så er vi snart på toppen af Kalapatar. Jeg laver lige en panorama her. Og med der blomme derude. Nupse.
Everest. Humor. Der står Caroline og Megnat og fryser helvede til. Og vi kan se lige deroppe, der er knolden. Men jeg tror, vi vender her og går hjemme. You can see Everest. We can see Everest. Hvordan har du det, Caroline? On the place. Ikke så godt. Luce. Ja. Kan I lige se mig her også? Ja. Så er det lige snart. Så er der op på toppen. Caroline måtte lige vende her 75 meter under toppen. Hun havde det for skidt. Det er også hårdt. Men nu er solen kommet frem. Det bliver super dejligt. Det går bare fra minus 10 grader til noget, der faktisk er ret behageligt. Så op med Kalapatar. Så op i døren igen. Ja, skal vi bare ned igen. Det er dejligt. Så er jeg på vej ned af Kalapatar, og som I kan se, så er solen kommet op. Klokken er nok 6:30 eller sådan noget. Og der er bare allerede tonsevarmt. Det er ret vildt. Så vi har simpelthen været både minus 10 grader, altså virkelig, virkelig koldt. Og nu vil jeg skyde på, at der er 15 eller sådan noget. Det er ret voldsomt. Ja, vi er på vej nedad stadigvæk. Vi har gået i 6 timer nu, siden vi startede ude i morges kl. 4. Og kan mærke måske en lille smule, at nu bliver luften faktisk lidt tykkere. Vi er faldet næsten 1000 meter fra toppen, og vi skal se, at vi kan komme 1000 meter mere ned i løbet af i dag. Jeg har lige fundet ud af, at vi har lavet en fejl. Det er faktisk ikke dag 13, det er dag 14 i dag. Så næste sidste dag, i det vi regner med at kunne komme med en flyver i morgen aften til Kathmandu. Og det glæder vi os ret meget til. Vi er tilbage til noget civilisation.
Få noget ordentligt mad at spise. Få en ordentlig seng at sove i. Ja, lige præcis. Men det er nu meget pænt her, hvor vi går alligevel. Så vi skal op til Tangboche klosteret i eftermiddag, og så slutter vi i Namche Bazaar. Så er vi kommet til Tangboche, hvor det største kloster i den her Kumbu-dal ligger. Så skal vi da besøge nu. Vi er lige gået 150 meter op, så er det forpustet. Herude kan vi se Everest. Kan vi se Nupta og Everest er dækket af skyer. Og Madame Blam. Karoline. Nu går det altså virkelig meget nedad, må man sige. Og lidt hårdt for hofterne og knæene, men jeg skulle i hvert fald ikke bede om at gå op her, for der er virkelig, det er noget af en incline, må man sige. Hej alle sammen. I dag er det sidste dag. 15. Dag 15. Og vi er på vej til Lukla. Det tager nok sådan noget 6 timer. Går meget nedad, og så lige lidt op til sidst. Og vi er så heldige, at vi nok får lov til at flyve til Kathmandu allerede i aften. Så vi skal sove i en rigtig seng, og vi skal ikke på tehus, og det er lækkert. Så ja, og vi er rigtig glade for, at I alle sammen har fulgt med. Så tak for det. Så er vi kommet til Rameshab, og der er lige pludselig... Yes, der er lige pludselig 25 grader. Men 5 timers kørsel til Kathmandu, og vi er langt ude i ingenting her. For det skole, man kan sige. Oh my god. How is that Nepal? How is the Nepali people? Yes. I'm a Buddhism, that's why. Nå, men den her tur, som vi er 2 timer inde i, det er simpelthen den vildeste oplevelse, vi har haft på den her tur overhovedet. Altså, vi kører simpelthen igennem, jeg ved ikke noget. Og vi har desværre lige overværet et ret alvorligt trafikuheld med nogle scooter også. Så altså, det er ubeskriveligt det her. बिहान भएपछि 5 बजे नै पढान्छ बाहिर उठ्नु भइभयो